må også sige, jeg tænker bare shit. Ej, hvor er det flot, det er. Ej, hvor er det. Jeg har bare tid til at... Skulle det ikke have været over det der kraft der? Jo, men han gør hånden op. Ej, det er så underligt, at de giver op. The rider retires. Ja, det er også vildt irriterende på den her. Sorte hest. Jeg vil ikke have sorte heste, okay? Det er ret sejt, at gå imellem de her. Ja, det er mega cool. Så er det ikke sådan, hvis alle fik væltet lige derovre. Nej, hvor nederen. Hvad kan der stå der? Den er ret stor. Der står sådan, at det er den længere bane på. Der ikke bliver bange på en skid. Det er en meget lille bue, de skal på for at komme over det her. Ja, det er rigtigt. Det er ikke det sidste? Nej, det var det over det. Og det blev til 0 fejl her til Emma Skov Jensen og Quidditch. Den er i hvert fald svær, den er. Jeg har ikke set alle hestene. Åh, det var hurtigt. De er alle sammen gået ind mellem træerne her. Ja, han har lavet en vild. Den der hesten siger sådan. Ja, hver gang de tager et galopspring, det er vildt mærkeligt. Sagde du? Han glemmer hænderne. Nå, men det gør man, når man springer sådan der, tror jeg. Så springer de løse tøjler, og så... Til læne, og så bare sådan krøm. Jeg synes, de ligger så nede på hesten, nærmest. Og det blev til 4 fejl her til Skrev den ned? Altså, de skal jo starte på den tidspunkt. Nej, den er 5:30 starter den. Den slutter nok først klokken 7. Det var min. Ja, ikke så helt fedt. Ja, det var det samme med mig. Okay. Ja. Det er jo rigtig godt ting, man kan alle det til det. Ja. Ja. Det er lige det er ikke fordi det skal være lidt. Ja, hun ser ikke så stor ud. Hop den der hest. Og det blev et fantastisk